Ikke sige, at de har set mig. Jeg er organist. Jeg underviser de små damer derinde i sang og musik. Mit navn er Celesteng. Det vil sige, som de ser mig her, at jeg er en helt anden. Jeg er den uhyre talentfulde komponist Floridor, der har skrevet et vanvittigt morsomt syngespil, der har premiere på teatret i aften. Men jeg skal nok fortælle dem det hele senere. Ikke her. Det er for farligt.